Lars, vi vandt jo i sidste weekend mod Nordsjælland. Hvad har vi arbejdet med i hele den her uge her? Jamen det er egentlig at bygge videre på det defensive udgangspunkt, og så få sat noget lidt mere skik på vores omstillinger, og så også kigget selvfølgelig på nogle specifikke ting, på vi vil kunne ramme Silkeborg. Men nu vandt Silkeborg jo sidst i Randers. Hvad tror du, de kommer med til den her kamp? Jamen der er ingen tvivl om, at Silkeborg har fået ny tro på tingene, og et noget andet koncept og en ny spillestil. Så jeg tror, det bliver en tæt kamp, og det første mål det bliver afgørende i morgen. Hvad tror du så kampen ender? Jamen jeg tror, at vi hiver et godt resultat med dernede fra. Jeg tror, vi vinder 2-0.